Mit højeste ønske som barn, og egentlig helt op i mine voksne år, det var, at min far ville dø. For døde han, så ville han, hans terrorregime forsvinde. Når andre børn ønskede sig en cykel eller noget Playmobil, ønskede jeg mig, at min far ville dø. Og det fortsatte helt op til, jeg var 40, hvor han døde.